Burger er en dejlig, klassisk ret efterhånden, og jeg har eksperimenteret rigtig meget med, hvordan man kan lave de bedste hakkebøffer, og jeg har fundet frem til den her metode, hvor bøffen den er sprød og har en god skorpe, og den er blød og saftig og ikke helt grå indvendig. Den er lige som jeg foretrækker den. Start med at røre den hemmelige dressing sammen. Opskriften den kan du finde i appen. Mål 150 gram kød af. Form det til en fast kugle. Du skal ikke ælte den sammen sådan her. Den skal simpelthen bare presse sammen, så den lige hænger fast. Eller lige hænger sammen. Kom den på imellem pålægspapir. Og pres den flad. Og den skal helt ud til kanten af pålægspapiret. Den skal være cirka 10-9 cm, så har den rigtige tykkelse. Og det gør ikke noget, kanterne de er sådan lidt ujævne. Vi starter med at riste bollerne. 175 grader. Smør på. Bollerne på. Og jeg rister den med det meste af tiden, eller i starten i hvert fald lige med krummesiden nedad, så den kan suge noget af smør, og det er 175 grader. Og så 175 grader stadigvæk. Hvis du nu bruger en anden pande, så skal bøfferne over. Og der kan være 4 bøffer på en stor pande og 3 på en lille. Og de skal have 2 minutter på hver side i alt 7 minutter. Ja, det går ikke op, det ved jeg godt, men så 3 gange 2 minutter, 1 gange 1 minut. Man kan se, de bliver sådan lidt blege i midten, og det er derfor, jeg vender dem. Ellers så kunne man simpelthen godt bare give dem 4 minutter på hver side. Sådan. Og så mangler det lige den sidste minut på den første side med ost på. Det er på den anden side. Den får et minut mere. Og afhængig af, hvor meget man vil have smeltet osten, jo længere tid skal låget være på. Så er der kun tilbage at samle burgeren. Hemmelig sovs. Løg. Bøf. Tomat. Skal jo have lidt grøntsager. Så den er saftig. Det skal du prøve.